cyklop, Timo. Det er sådan en med et øje. Det er en enhjørne. Så er vi i gang. Det er alle for to. Det er en toer, og derfor skal der selvfølgelig skrues op. For den skal både være bedre, den skal være større, og så skal den frem for alt være sjovere. Det var lidt mere, end jeg troede. Jeg vælger jo ligesom Tom Cruise at gøre tingene selv. Har vi stikket randlang til nogle underbukser? Derfor har vi lavet filmen for at få folk til at grine, så det håber jeg, da, at det er det, der kommer til at ske. En hest har da ikke negl. Jamen det har de sgu da, ellers ved de da slå poterne. Der har jeg faktisk hørt om. Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.